Ja, så er vi nået dertil, hvor vi kommer på Vildrestaurant i Stockholm i Gammelstad. Og hvorfor er det, vi alle sammen sidder af halvgrader? Fordi Lone, hun vil ikke være med. Lone gider ikke være med. Hun vil hjem. Hun savner sin kæreste. Så nu skal hun hjem. Med toget. Med toget. Ja. Så vi kører hende til toget i morgen. Men ikke med bil, det gider ikke. Hun må tage tog. Hun må tage bussen ned til toget. Sammen med sin hængebolle. Sammen med sin hængebolle. Nå, vent. Så en tog, nu får du. Det sender du ikke til ham, det er derfor, han ved det ikke nu. Du får mor hjem i morgen. Han ved det ikke nu, så du siger det ikke, når han er det bliver hun rigtig glad for, og så bliver folk forbi, ja, så er det slut. Hun er god til at drikke gin og tonic i flaske, helst plastik med agurk i. Og hun er ikke sådan helt vildt glad for Guinness, hvad hun er. Men det her, det er afskedsmiddag. Ja. Der er ikke et øje tørt. Nej, jeg har bare ikke tid af det. Se, hun sidder bare og griner. Hun er ikke ked af det. Hun er bare ked af det. Se, hun sidder bare. Det er nu, hun er også ked af det. Så, ja. Nu skal jeg sove alene. Sådan er det. Kan jeg have det godt derude? Du ser, at der ligger